Kære jagtkammerater, så er vi ved at være færdige med 2024. Det er jul i morgen. Så jeg synes lige, jeg vil sige tak for super godt selskab. Det er jo altid pisse hyggeligt at være sammen med jer, og vi har noget god jagt, så det er jo bare pisse hyggeligt. Og så vil jeg sige glædelig jul og godt nytår. Jeg glæder mig til, at vi ses i det nye år. Og lige efter den her lille hilsen, der klipper jeg lige lidt video ind. Jeg sidder i penthouset og kigger sydpå, og der står 10 grise ude ved træet, 250 meter væk, og klokken er 9. Her er klokken så blevet, eller 21, ikke? Så nu er den så 21.52, det vil sige, der er gået 50 minutter, fra jeg filmede den første gang. Og så kunne jeg så fornemme på chatten, at der var stemning for at komme tilbage, for det regnede og blæste af helvede til. Så jeg besluttede at tage skuddet, efter lige at konferere med jagtkammeraterne. Og så stod den her på 252 meter, og puff, 45 eller sådan noget kilo gris ligger oppe på træet. Fint.